Det er lige fremtidsjørende, der lige hurtigt kommer ind her, fordi at i morgen 18-20, hovedindgangen ved MCH Arena Midtjylland, der kommer jeg til at være. Jeg skal til noget release, FC Midtjylland, men kom, det bliver fedt. Der er giveaways, der er gratis pøller, der er gratis drikkelse, der er DJ's, der er alt muligt. Og I kan møde mig, I kan møde Brise og nogle af hans FC Brise, Brise FC. Så kom. Hej de og velkommen til en ny video her på kanalen. I dag der skal vi snakke om en masse spændende ting. Vi snakker en del om Messi, som titlet nok indikerer. Vi skal også snakke lidt om Sanka til FC København, om det er aflyst. Og så skal vi også lige forbi nogle af de engelske store klubber. Og ja, nyd bare introen din, og så skal vi i gang med videoen. Nu er det transfer torsdag igen. Transfer torsdag igen. Nu er det transfer torsdag igen. Transfer torsdag igen. Vi starter i København, fordi lige inden jeg gik i gang med at filme, der så jeg en lille artikel om, at græsk medie, de skriver, FCK har købt en 27-årig græsk centerback, som der hedder Marios Oikonomou, måske? Jeg ved det ikke helt. Men de har i hvert fald købt den her 27-årige græker, som spiller ned i AEK Athen, og han har tidligere spillet noget Serie A, og det lyder rigtig, rigtig fint. Men det kan jo så betyde, at Sanka ikke kommer til FCK, og der vil jeg bare lige høre jer fans derude. Vil I helst se en 27-årig græker komme til FCK, godt nok med et fint CV, eller vil I hellere have, at Sanka han kommer hjem igen? Det kan jo godt betyde, at Sanka stadigvæk kommer hjem, fordi der har været rygter tidligere i det her transfervindue om, at Victor Nelson han, havde nogle bejlere over i West Ham. Så hvis Victor Nelson ryger til West Ham, så burde der både være penge til, at man kunne få Sanka hjem, og måske også en fin profit, fordi at hvis man skifter til Premier League, så plejer der at være gode penge i det. Men hvad siger I? Er det godt, at I forhold den her Marios Oikonomou? Eller ville I hellere have haft en Sanka, eller ville I gerne have begge to? Måske også Victor Nelson. Alle tre. Vi beholder dem alle sammen. Jeg ved det ikke. Skriv ned i kommentarfeltet. Og lige inden vi hopper til titlen, og det der nok står mig mest nært i det her transfervindue her, nemlig omkring Messi og hvad der skal ske dernede, så husk lige, hvis I godt kan lide fodboldcontent, smid et like. Husk at subscribe, hvis I ikke gør det i forvejen. Det betyder rigtig meget for os, og vi kan se, at der er mange af jer, der ser med, som der ikke subscriber. Så tryk lige subscribe. Det betyder sindssygt meget, som sagt. Og hvis I har 19 kroner ekstra om måneden, så kan I altid gå ind og blive medlemmer. Vi gav det nye FIFA væk sidste tirsdag, forudbestilling. En, der hedder Mathias Winter, er rimelig sikker på. Og næste tirsdag, der kommer der altså en ny giveaway, hvor vi skal bedømme den nye sæsons trøjer. Og der kommer vi også til at give trøjer væk til nogle af jer, der er medlemmer. Så gå ind og blive medlem. Det betyder sindssygt meget for os, og det koster kun 19 kroner om måneden. Og tusind tak til alle jer, der allerede er blevet det. Nå, nu til Messi-tingen. Fordi onsdag aften, der håbede alle på, at Messi og Barcelona, de som finder ud af, hvad der skulle ske, da Jorge Messi, det er Messis far og agent, skulle mødes med præsident Bartomeu, som er præsident nede i FC Barcelona. Og det kom egentlig ikke frem til noget, i hvert fald ikke ud til medierne, hvad der sker i den her sag her. FC Barcelona skulle have tilbudt Messi en 2-årig forlængelse af sin kontrakt, og Jorge Messi skulle bare være rimelig semi-iskold og sige, at de vil egentlig bare gerne have, at Messi får lov til at forlade klubben gratis, og der skal bare være respekt imellem dem, og peace, love and harmony. Så der er ikke rigtig kommet en afklaring på det her. Men hvis man kigger på, hvor han kunne komme hen, så er City, det er jo en af de bedste bud. Og der har været mange, der har talt for, hvordan at han skulle få lov til at komme til City, og det skulle være noget med, at han skulle eje sig den her City Group. Så det ville være en aftale at sende ham først til Manchester City i nogle år, og så over til New York City FC. Så det var først City, og så MLS, og det var noget med, så kunne de betale parken, og New York City kunne så betale en transfersum, som kunne hjælpe med at få dem ind under financial fair play. Men der har altså været snak om, at City slet ikke kan få det til at fungere, hvis at de skal overholde financial fair play på grund af Messis løn, og på grund af den her transfersum, som der muligvis kommer, hvis han ikke får lov til at gå gratis. Så selvom Messi han er good pals med Pep Guardiola, med nogle af ledelsen i City. En af hans bedste venner, Aguero, de hinandens børns gudfædre, så ser det svært ud til City. Derimod så har franske L'Equipe været ude og sige, at Juventus de har holdt hemmelige samtaler med Messis far, Jorge Messi her. Og der er mange ting, der tæller for, at det kunne få ham til Juventus. Et, det er, at Luis Suarez agent var ude at sige, at
Luis Suarez fremtid, den kommer til at afhænge af Messi og omvendt, fordi de to er så tætte nu, det er de blevet i deres tid i Barcelona sammen, deres familie er gode venner. To, Juventus, det er en Adidas-klub, Messi er Adidas-atlet, så de kunne ligesom være med til at betale noget af Messis løn og den her transfersum her. Og så tre, beliggenhed. Alle dage, Messi, han kommer også til at tænke på familien der, de vil da 100% hellere bo i Torino, frem for det nordlige England, hvor det pis regner, og livet er lort, kan man jo godt sige. Det er i hvert fald ikke lige så lækkert som Torino. Så jeg tror faktisk, hvis han skifter, så bliver det til Juventus. Selvom alle medier siger, at City er forrest i køen lige pt, hvis det skulle komme til det, at han skiftede. Jeg har selvfølgelig lige klippet det ud, men det plinger lige på min telefon. Jeg kigger ned, og så ser jeg, at Maxi Biancucci, som er Messis fætter, han har været ude at sige, at han føler ikke, at et farvel til Barcelona er så sikkert. Han er ikke 100% sikker på, at han kan forlade den, men enhver liga vil drømme om at have ham. Og han er ikke overrasket over, at Manchester City og PSG og nogle italienske klubber er ude efter ham. Og så siger han, hvis Leo Messi forlod Barcelona, så kunne han ikke se, hvorfor det ikke skulle være til et Serie A-hold. Fordi det er en liga af højst, hvad fanden siger man, competitive level. Altså det er det nyeste nye. Så det bygger jo bare op omkring, at jeg tror, at Juventus er et godt bud på, hvor han kunne lande henne. Så sindssygt. Det er jo så ikke så breaking for jer, når I ser den her, fordi den kommer jo først ud i morgen. Sindssygt. Yes, men det bygger jo egentlig bare på, at Serie A er en god mulighed for Messi. Og jeg tror, at der er mange ting, der spiller ind. Jeg har jo lige fortalt jer dem. Men hvad tænker I? Hvor tror I, Messi han ryger hen, hvis han ryger? Fordi der er stadig ikke noget, der er givet her. Det sagde hans fætter jo også der. Så tror I, Messi han smutter til Serie A? Eller tror I, han smutter til City? Eller får Barcelona egentlig på en eller anden måde bare sagt til ham, du bliver her, og du skal være en del af projektet, og du får to år mere i klubben? Skriv det ned i kommentarfeltet. Og så skal vi lige hurtigt forbi Real Madrid, fordi Gareth Bale, han har været ude og snakke med Sky Sports oven på den her landsholdspause, hvor han er sammen med Wales. Og der har han været ude og sige det her omkring et muligt skifte til Premier League. Hvis der dukker tilbud op for Premier League, er det noget, jeg helt sikkert vil kigge på. Men vi må se, hvad der sker. Vi har masser af tid i dette transfervindue, og et par andre derefter også. Tiden må vise, hvad der sker, men det er primært, fordi beslutningen er i Real Madrids hænder. Jeg forsøgte at komme væk sidste år, men de blokerede alt i sidste øjeblik. Det var et projekt, jeg var spændt på, men det faldt ikke på plads. Der har været andre tilfælde, hvor vi har forsøgt at skifte, men klubben tillader det ikke. Barcelona prøver pt. At holde Messi fanget, og i Real Madrid der holder man af en eller anden grund Gareth Bale fanget, selvom han tydeligvis kunne have været skiftet et par gange. Og det synes jeg sgu egentlig også bare er lidt skørt. Jeg kunne personligt godt tænke mig at se Gareth Bale i Tottenham. Jeg tror, det bliver sindssygt svært med hans løn. Men hold kæft, hvor kunne det være fedt at se ham sammen med Pierre-Emile Højbjerg. Selvfølgelig også med Kane og de andre drenge, men mest Pierre-Emile Højbjerg. Og når vi lige er ved Premier League, så skal vi lige hurtigt forbi nogle handler, som der skulle være sindssygt tæt på. Everton, de skulle være ualmindeligt tæt på at få James Rodriguez. Carlo Ancelotti, han prøver på at hente ham for tredje gang i hans trænerkarriere. Og det bliver et godt move for Premier League og Everton. Lidt skidt for James Rodriguez, men ja, fint nok. Derudover skulle vi være sindssygt tæt på at få Allan ned fra Napoli af. Napolis præsident har været ude at sige, at Allan han har sagt farvel til sine holdkammerater. Og det ligner altså, at Carlo Ancelotti også bliver genforenet sammen med ham. Og så sidst men ikke mindst, så er det Abdoulaye Doucouré, som der kommer til klubben. Og alle de her tre handler kommer til klubben for semi-små beløb, i hvert fald hvis man kigger på det marked, der har været de sidste par år. Og det er egentlig bare god business af Everton. De viser fandme, at de gerne vil være en topklub i Premier League, og jeg synes, det er nogle ualmindeligt gode handler. Derudover skal vi lige forbi Chelsea kort. Kai Havertz igen, lidt ligesom de tre andre. Det kan godt være, de offentlige, når det er, den her video kommer ud. Jeg filmer som sagt onsdag aften. Men Chelsea skulle være ualmindeligt tæt på Kai Havertz, og han så bliver præsenteret, og det bliver også for sindssygt. Jeg er egentlig ikke Chelsea-fan. Jeg kan bare godt lide det projekt, som Frank han har gang i. Jeg synes, han er nogle fede spillere. Og Kai Havertz,
han burde blive en profil i Premier League, og det blev bare fis. Derudover så mangler de en målmand, og der er Edouard Mendy ned for Rennes, en senegalesisk målmand, som de skulle have budt omkring 110 millioner for, men der har Rennes altså sagt nej indtil videre, så jeg regner med, at Chelsea kommer til at opbudet, og så de får den her senegaleser, og jeg kender ham i princippet ikke, men Rennes de gjorde det godt sidste år, så mange må ud fra, at han er en semi-solid målmand, og alt kan vel næsten kun være bedre end Kepa, og så tror jeg heller ikke, man har lyst til at lave den samme fejl med at købe en alt for dyr målmand, og så fejler. Så også, ja, Chelsea er nok det her transfervinduesvinder på nærlig vis. Den klub, der får Messi, bliver nok det her transfervinduesvinder. Men ellers så Chelsea, med alle de handler, de har lavet indtil videre, og med de to her, der kan du godt blive handlet rigtig godt. Og så det allersidste, så skal vi også lige forbi Liverpool, fordi Liverpool, de skulle være på udkig efter Lovrens aftager, en i hvert fald, der skal udfylde den plads, som han har efterladt i klubben. Og der kigger de på Christopher Ayer op fra Celtic, manden, som der faktisk var Van Dijk's efterfølger i Celtic. Så det er lidt sjovt, at de så muligvis kommer til at blive partner i Liverpool. Derudover så Thiago, han skulle have været ude at sige, at han ikke vil til United, men kun vil til Liverpool og spille for Jürgen Klopp. Så det er jo også noget at glæde sig over, hvis man er Liverpool-fan. Men det var egentlig alt for den her video her. Tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, det var sammenhængende nok, det hele. Og husk, smid et like, subscribe, bliv medlem, hvis I har 19 kroner ekstra om måneden. Thank you.